beliggende i Svanemøllen Havn, og jeg er lige blevet far for anden gang. Madammen her, hun er fra slut 70'erne. Så den her indgangsportal her, den kunne jeg rigtig godt tænke mig at få tilbage. Den har set bedre dage. Det er super. Det klarer vi bare. Efter super kort tid. Michael sagde, at han skulle være sat en dag af. Altså, jeg tror, der er gået en halv dag. Altså, han er dobbelt så hurtigt, som man siger. Altså, og resultatet er fantastisk. Altså, den her trætte gamle båd, den ligner pludselig en hel million. Det er dejligt.